Hvad sker der? Det sker, at døren herovre, den er sådan, den klikker af hængslerne. Som man kan se. Og der er nogle gode sager, man kan komme ind der. Så får den nu givet, så skulle noget over. Thomas, vi filmer det. Har I fået godkendt? Kommer næste. Nej. Altså det er bedre, det er fuldstændig boldet. Okay, hvor bliver det godt. Iben Jejle indrømmer, fik blå mærker af digte. Hvorfor er det en nyhed? Og for satan, hvorfor er den her radiator så varm? Øjenvidende Bentner kørte virkelig dårligt. Hold nu op. Hvem har ikke kørt spritkørsel nu og ned? Hvor er det ærgerligt! Hvor er det ærgerligt! Nej! Ærgerligt. Det fucker momentet op. Falsk alarm. Det er nu. Praise the Lord! Hvad fanden? Nå. Hvad laver du? Nå, den police man er givet op her. Nu. Franken! Vi kan ikke få den op. Oh yeah, bro! Oh yeah! Vi troller den nye. Lad os gemme os. Vi gemmer her. Det er lortet. Det var den der. Nej. Holy crap. Så du det? Jeg lægger på fedt, du siger, at jeg er 23 år, så det er prank, og så... Vi er i gang. Ja, det er. Ja. Hey, første hug. Hvad siger du til det? Godnat. Og det var Anders og Lav det sammen. Laudesavn.